Kære kongres, kære Helle, tak for en rigtig god beretning, og tak for din klare melding om, at vi socialdemokrater ikke smider børn i fængsel. Tak for det stærke fokus på psykisk sygdom. Det er helt rigtigt at sørge markant bedre for den del af befolkningen, der har ondt i sjælen. Og apropos fængsler og psykisk syge, netop denne kombination er en forfærdelig sammenblanding. Ikke desto mindre sidder der alt for mange psykisk syge i danske fængsler, og det er uværdigt, og ofte er de til fare for sig selv, andre indsatte og de mennesker, der arbejder i fængsler og arresthuse. Regeringen har lovet en indsats på det her område, men arbejdet går enormt langsomt på trods af problemets omfang. Sidste opgørelse i Vestre Fængsel i København viste, at 9 ud af 10 indsatte, 9 ud af 10, har en psykisk diagnose. Så kære Helle, børn skal ikke i fængsel, men det skal psykisk syge heller ikke. Sæt handling bag ordene og udvid ambitionen om at tage godt hånd om psykisk syge til også at gælde dem i fængslerne. Det skylder vi dem, især når vores slogan er, alle skal med. Tak for ordet.